Hvor godt kender vi egentlig hinanden? Vi blev sat sammen med vores tætteste ven for at finde ud af, hvor meget vi faktisk ved om hver især. Holdet bliver smidt ind i bedste venhjørnet, hvor de får bind for øjnene og høretelefoner på. Mens den ene ikke kan høre eller se, så skal den anden svare på spørgsmål om den. Efter runden afslører vi, hvad det rigtige svar er, for at finde ud af, om de er ægte venner eller ej. Det vennepar, som ender med sejren, vinder et par Benny Jams billetter. Let's go. Drenge, hvem tror I er bedste venner? Nej, Mille, det er sikkert. Der er ikke noget, kom on. Ej, lad os være ærlige. Kom on, Nærdal. Kom on, Nærdal. Isvideo. Kom on. Og hvad siger I to? Vi har jo et nyt menneske på kanalen. Lad os være. Ja, kom on. Vi kender ham altså Krukke. Ja. Ikke spørg mig, hvorfor. Jeg ved det faktisk ikke. Det gør altså. Vi bare. Ja. Kan du forklare, hvorfor du hedder Krukke? Skal jeg sige noget ind i kameraet, eller hvad? Det var mærkeligt. Ja. Jeg hedder Christian, bliver kaldt Krukke, og jeg er med i dag, fordi AD ikke har særlig mange venner. Ja da, kom op. Jamen, første runde. AD, tag et blindfold på, tag dit headset på, skru op for noget musik på, Mo. Han skal ikke høre en skid. Ja. AD. AD, fuck, du er grim. AD, du er så klam, jo. Ej, numsehane. Hvad er AD's type i piger, hvis du beskriver det med tre? Åh nej. Klamme. Ja, det er et rigtig godt bud. Klamme. Ikke super kloge. Ja, jeg kan høre det. Ej, jeg svarer ikke høre det over. De plejer også at være søde nok, egentlig. Okay. AD var engang tyk. Rigtig tyk. Ja, det var. Hvad var det, som gjorde, at AD han besluttede sig for at tabe sig, og nu er blevet en fucking lækker dreng? Yes, facts. Okay, jamen, sygt spørgsmål. Hvordan fanden skal man svare på det? Det var vel mange ting. Han synes vel selv, han spiste for meget. Lavede for lidt. Han kører også lige lortig meget bil i den periode, kan jeg ud. Det var det, han havde faktisk måske for svært ved at komme ind i bilen. Okay. Jeg klæder mig til at se, om han svarer det samme. Fuldstændig umuligt at ramme det samme på det her, jo. Altså. Hvad er noget AD gør, som han skal stoppe? Må jeg nævne flere ting, eller? Nej, én ting. Én ting. Jeg har en idé om, at han vil sige dags. Det er ikke det. Mit svar er... Det der, når han bliver lidt stresset eller et eller andet. Nej, hvor bliver han sur. Ja. Okay. Ja da! Kan du høre noget, Krukke? Krukke? Du læser jura, du klam. Jeg elsker at tage det. Jamen, første spørgsmål, Adam. Ja. Han tror jo ikke, han har fået nogen rigtige. Men dit første spørgsmål, det er, hvem i dette rum er Krukke mindst venner med? Mindst venner med? Den er fandme svar. Fordi at han er gået i folkeskole med Willy. Han er gået i gymklasse med dig. Han er rigtig gode venner med mig og Jon. Han er også gode venner med Hassan, jo. Tak for det. Krukke skal sidde og svare på det. Ja, overvej, han selv skal svare på det. Han skal selv svare på det. Ralle. Ja. Jeg siger Ralle. Okay. Hvad er den største bummert, Krukke har lavet i 2023? I 2023? Ja. Bummert? Ja. Hvad er det for spørgsmål, mand? Hvad er den største fejl, han har lavet i 2023? Det ved jeg sgu da ikke. Ikke bedste venner. Yndlingsret. Ja. Hvis han skulle lave en eller måske bestille en, hvad skulle være hans yndlingsret? Lave eller bestille? Bare lad os bare sige lave. Ja. Lave selv. Det er Krukkes yndlingsret at lave, det er en wok. Okay, fair nok. En wok. Jamen Christian, tag hen til dig. Christian! Drenge, I har begge to besvaret tre forskellige spørgsmål, og nu skal vi finde ud af, om de har ret. Mm. Så første spørgsmål, AD. Hvad er AD's type i piger? Beskriv med tre ord. Det vil sige, hvis han får et ord rigtigt. Ja, det er to ud af tre. To ud af tre. Og det var generic word. To ud af tre. Sådan går det, kan. Okay. Lav. Nej. Hvad? Forkert. Ja, det er forkert. Du skal have to ud af to nu. Og det krukkesvar, er det bare sådan? Jeg kan bare til at sige det første ord. Hvad er fedt, altså? Er det rigtigt? Inden det er rigtigt, når du kan, skal du slet ikke sige den sidste ord. Er det grim, eller? Det er rigtigt. Ja, klap og grim, det er jo det samme. Ja, det vil jeg sige. Klap. Nej, jeg sagde ikke grim. Sagde klap. Okay, Ralle siger som det første klam, så tænker jeg, ja. Det. Svaret, det var klam. Dum. Sød. Åh, jeg er sød. Det kan jeg. Næste spørgsmål, det var, AD var engang tyk. Rigtig tyk. Hvad var det, som gjorde, AD besluttede sig for at tabe sig? Hvad er det for et spørgsmål? Hvad er det for et spørgsmål? Kan man jo aldrig have så lidt.
Skulle det ikke godt spørgsmål? Vi skulle på højskole. Og så skulle jeg se godt ud, når du var på højskole. Ja, okay, det var han sagde, så du kunne ikke stige ind i bilen. Du skulle på højskole sammen, jo ikke? Ja, men du var på højskole sammen, og de fik det. Ej, hvor pinligt. Ej, hvor det pinligt, det der. Hvor det færdigt, men. Det var, han sagde, så du kan stige ind i bilen. Hvad er noget, AD gør, som han skal stoppe med? Så snus. Jeg var kraftet med et point. Det føler jeg faktisk, jeg får. Hvad sagde han? Hvad sagde han? Sagde til at snus. Det var også det, han sagde. Nej, det var ikke det, han sagde. Han sagde dags til at starte. Bro, ja. Det var ikke det, han sagde. Han sagde, han kommer nok. Han sagde, han ændrede det. Og så ændrede han det til, hvad var det nu? Jeg sagde, at det var stresset. Ja, stress og sur, stress og sur. Stress og sur, hvad snakker du om? Det var sgu nemlig. Nå, okay, I var 0-3. Hvem i dette rum af os fire er Krukke mindst venner med? Det er dig, Ralle. Okay. Krukke, hvad er den største bummer, du har lavet i 2023 eller fejl? Jeg var en del syg. Det var en bummer. En fejltagelse. Du får det en chance til det. Sådan noget slået op med min ekskæreste eller sådan noget. Det er rigtig rigtigt. Sidste spørgsmål. Hvad er din yndlingsret? At lave. Og nu gør jeg at lave og lave. Lave selv. Det her det er ikke min yndlingsret, men nu gør jeg det, du skulle have gjort. Jeg tænker, hvad du tænker. Og du har engang været hjemme hos mig og spist en eller anden latterlig bokret. Det er sindssygt. Er det ikke? Jo. Kom nu! Ej, hvor er det så godt. Det er rigtig flot. Drenge, er I klar? De to, der er jo måske er bedste venner herinde. Så presset er størst på jer. Det burde være nemt, det her. Det altså, præcis sådan mig og Jon, vi kan bare uden at snakke. Okay. Sådan, vi er sådan, du ved, come on, dog, vi bør ikke at snakke. Men du ved jo, at Jon han elsker fodbold, ikke? Jo. Men hvad for et fodboldhold holder jeg med i England? Det er også gørt, det her. Det er sådan, det skal du gå. Det er en easy frag, det der. Stop. Ej, hvis du choker den her. Altså, jeg ved ikke en skid om fodbold. Selv Ville ved det. Okay. Ville ved det. Og han vil mindre end dig. Det må være ligesom alle de andre. Liverpool. Okay. Noteret. Helt noteret. Nej, vent lige. Hvis Jon skulle bestille en kaffe på en café, hvilken kaffe vil han så bestille? Og jeg ved bare, at Jon han kunne være sådan lidt edgy og sige sådan, jeg skal have en cortado. Det er sådan han godt kunne finde på at sige. Og han gider ikke at sige, at han vil have en latte. Jeg tror faktisk, jeg siger cortado. Det tror jeg godt gæt. Hvor mange forskellige jobs har Jon haft? Fuck, det er svært. Der skal du virkelig tænke dig. Virkelig tænke tilbage der. Han har arbejdet det der tegsted. Det der, sten. Så har han arbejdet det der sted, han arbejder nu, som sådan noget, et eller andet, vi ved ikke helt, hvad det er, men det er sådan noget, hvor man ringer ud og sælger fodboldprogrammer. Nå, så ja, det ved jeg faktisk ikke, så har han arbejdet i Just Eat. Ja. Så har han arbejdet som det der, hvor han kører rundt med medicin. Ja. Det er godt fanget, godt. Åh, vent lige, hvad? Oh, så arbejder han som det der i parken, eller det der fodbold idræts noget, hvor han er ude og lave interviews med spillere. Ja, fint. Ja, okay, yes. Åh, oh, han arbejdede i Copenhagen Grooming. Godt, det er rigtigt. Det der var, ja. Fair shit. Hvad? Det er rigtigt. Oh, og så han har fået et nyt arbejde, hvor han skal være content creator på TikTok for sådan noget agency. Ej, den tager vi med, men den tæller. Men det er 2024, det er. Vi er 2023 nu. Bare men du får den. Så hvad var det? Var det 6-7? Det er 7. Oh, shit! Okay, vi starter hårdt ud. Hvor mange forskellige kærester har Ralle haft i sit liv? Ralle har en nu. Stærkt ud. Han havde en før, og så har han jo også haft en før. Så hvis det er sådan rigtige kærester, så er det 3. Hvis Ralle kunne vælge et tøjmærke at gå i resten af livet, hvilket ville det så være? Den er faktisk svær. Et tøjmærke. Og det skal være et specifikt tøjmærke, selvfølgelig. Ja, det kunne selvfølgelig godt være Barino i princippet. Det kunne også godt være BLS. Resten af det, jeg tror faktisk, jeg siger Barino. Barino? Ja, Barino. Men så er det sidste spørgsmål nu, og vi er faktisk i den samme tankegang. Hvis Ralle kunne vælge én musikkunstner at lytte til resten af livet, hvilken vil det så være? Fuck. Resten af livet, du kan ikke lytte til noget af livet, gamle. Hvad elsker han? Han elsker Utili, ligesom mig selv. Ja. Han kan også godt lide Benny. Jeg tror faktisk, jeg siger Drake. Det er ikke engang dårligt. Han er en kæmpe sig klant med ham. Jon, du elsker fodbold. Wow, har du svaret forkert på den her, eller hvad? Crazy, hvem holder du med? Hvis det er sådan noget der, så er det crazy. Hvad er dit yndlingsfodboldhold i England? Wow, Ralle. Jamen, det er jo Chelsea, men... Ja, okay. Lad os sige... Det var, han har i hvert fald gættet forkert, Ralle, ikke? Gæt, hvem han gættede på. Du
Du har sagt enten Liverpool eller United. Jeg siger Liverpool. Bro, vi var sgu da til de der aftener hos BB, hvor alle så Liverpool. Nå, okay bro, men jeg hæppede ikke på dem. Ja, fuck, det er my bad, det er my bad, det er my bad, det er my bad. Den er lidt spændende. Hvis du skal bestille en kaffe på en café, hvilken bestiller du så? Du skal tænke over, hvad jeg svarer. Men så har du sikkert bare sagt latte. Jeg tror, jeg siger latte. Du siger latte? Forkert. Han sagde Cotardo. Ej, hvor er det også en... Nå, okay, ja, den der, den ved jeg ikke engang, vi selv ved. Hvor mange forskellige jobs har du haft i dit liv? Ej, okay, den er jo også fuldstændig sindssyg. Den er også sindssyg. Den er sindssyg. I det er meget svære spørgsmål, vi har fået. Jo, det er. Meget svære spørgsmål. Han har haft to muligheder. Du skal sige, du skal sige det rigtigt. Vi har været large. Jeg kan jo ikke selv huske. Kan du ikke selv huske? Nej, så må du selv huske. Stående for at huske alle, jeg har arbejdet for. Prøv at nævne. Ja. Altså, der har været mange, jeg startede i Netto, ikke? Kom over. Ja, altså. Det nævner han ikke. Ja, det skal jeg ikke sige, fordi så siger han, at jeg laver. Du bliver fyret, ikke? Jeg siger 7. Yes! Kom nu! Ja, det er rigtigt! Det var sgu rigtigt. Det er jo ikke rigtigt. Det er jo ikke rigtigt. Det er helt forkert. Jo, jeg kan tælle din. Det er over 7. Men øj, hvis min bedste ven kun kan huske 7, så kan jeg... Ja, jeg kan huske... Come on now. Altså, jeg kan nævne 10 jobs. Jeg kan også nævne 10 jobs. Jeg skulle med, jeg vidste godt, at han ikke selv kunne huske. Café Oscar. Netto. Gabanzo. Tieway. Pokalturnering. Medicin. Hvad er det også? Så er der fucking det der med grooming der. Ja. Copenhagen grooming. Just eat. Der er soccer zoom. Ja, vi er oppe af nu. Der er 8 allerede. Der er 9. Det er 9. Okay, jer der ser med derude, I ved godt, at vi burde have fået den her. Skriv det ned i kommentaren. Hvor mange forskellige kærester har du haft i dit liv? Rolig nu, så lang tid skal jeg ikke have at tænke over det. Ja, jeg har haft 3. Rene, hvis du skulle vælge et tøjmærke at gå i resten af dit liv, hvilket vil du så vælge? Det kan være alt. Det var også svært. Lad mig sige, okay. En del af mig har jo lyst til at sige bare en. Men jeg ved ikke, om han tænker sådan, okay, bare en har ikke så mange bukser. Og skal jeg måske, er der måske noget H&M, eller... Fuck det, jeg ser bare en. Yeah! Yes! Kom nu! Sindssygt! Ja, tak. Det var det godt, det der. Var det klogt. Jeg skal simpelthen svare rigtigt her, for at udlige. Du skal svare rigtigt nu, Rene. Okay. Hvis du skulle vælge én musikkunstner at lytte til resten af livet, hvilken vil det så være? Jamen, jeg sidder og tænker, om han sådan, du ved, lidt for sjov har sagt Casey måske, eller... Jo, må ikke sige noget. Måske har han sagt Benny, kunne også godt være deroppe af. Eller så kunne man... Det er Benny, Casey eller Drake. Eller måske han har sagt Chili. Jamen... Så Chili. Hvor er det klart, det der? Ja, det var desværre forkert, Ralle. Fuck med det. Ja, det var Drake, Jon svarede. Så 2 ud af 6 rigtigt. 6 ud af 6. Ja, det er godt. Vi er utilfreds. Sidste runde. Vi har altså Hassan og Willy foran os. Hvordan tror I, I kommer til at klare det? 10 ud af 10. Nej, 6 ud af 6. 10 ud af 6. 6 ud af 6. William! Ja? Hvilken folkeskole har Hassan gået på? Sortedam. Okay! Ja. Nævn en af de 5 artister fra Hassans Spotify Wrapped og 2023. En! Nej, helt ærligt. Nævn 3. Hvad er det for et spørgsmål? Nævn 3. Nævn alle 5. Nævn 3. Jeg ved, Drake havde snedet sig derind. Artie der er der også. Artie? Ja, det er der. Det er 2. Det tror jeg ikke. Nævn bare en mere. 9. 7. 6. For Kanye. Kanye? Kanye, ja. Okay. Sidste spørgsmål. Hvad er Hassans dårligste vane? Rigtig godt spørgsmål. Det er et godt spørgsmål. Virkelig godt spørgsmål. Mange dårlige. Ved man det selv? Der er rigtig mange ting. Han er forfærdelig menneske. Hassans værste, dårligste vane, det er, at han er den der type, der er sådan der, where the bitches at, og så snart de kommer, så begynder han bare at tjekke sin fucking weather app på fucking det er en dårlig vane, det er det. Hashimushi! Byt headset og blindfold om. Er du klar? Ja. Så skulle han ikke svare. Kan du høre mig, Willy? Willy har gamet i mange år, ikke? Nej. Og har gamet lidt forskelligt. Men hvad er hans yndlingsspiller? Det ved jeg ikke jo. Altså, værste ven. Hvordan skal jeg vide det? Jeg gamer ikke selv, jo. Godt spørgsmål. I bedste venner, Hans. Sådan noget LOL eller sådan noget det der strategispil. Dota, er det ikke noget, der hedder det? Jeg kommer med et sindssygt fjerde ud her, og det bliver endelig et svar. Okay. Hvad hedder det der? World of Warcraft? World of Warcraft? World of Warcraft. Vi sidder 6 drenge i det rum. Der er nytår om 2 dage. Hvis Willy skulle have et kys med en af...
med en af os. Klokken 00. Hvem skulle så være? Så det vil nok være AD, er det ikke det, eller hvad? Hvad du råber mig? Hvad? I har haft en lille connection, tror jeg. Altså tidligere hen, dig og Ville. Hvad mener du? I arbejder sammen på det første. I sover sammen på alle ferier. Altså, og I siger sådan altid dips og alt det der. Dips? Det er crazy. Det er crazy lige nu. Okay, og hvis Ville skulle have et kæledyr nu, hvad skulle det så være? Altså, han har haft en hund før jo, men det har... Altså, nu bor han jo alene, eller så er der ikke noget der. Det kan godt være sådan... Ville har sådan lidt mærkelig type. Så det kan godt være sådan... Sådan en rotte eller et eller andet. En hamster eller rotte, eller hvad? Eller hvad? Hvad mener du? Eller hvad? Vi ved det ikke! Men det kan godt være... En hamster... Jeg siger en hamster. Jeg tror faktisk, det er en god svar. Jeg tror faktisk, det er en god svar. Hassan, hvilken folkeskole har du gået på? Sorgedam. Ja, det er flot. Det er flot, det der. Nævn tre af dine fem artister på din Spotify Wrapped. Jeg skal bare nævne alle fem. Artigt. Drake. Den mere. Ikke så på ham. Mac Miller. Gave. Så det sidste, det skal være rigtigt her. Jeg tror, det er Travis Scott måske. Yes! Nej, fik du ikke det? Jeg fik 2 ud af 5. Jeg tager Kanye. Kanye? Ej, det var meget 2018 for mig. Hvad er Hassans dårligste vane? Åh, der er mange. Du kommer aldrig. Jeg vil gerne lige sige noget, han kommer aldrig til at sige. Du får ikke det. At jeg virkelig dårlig til at rydde op, eller hvad? Prøv lige at kigge på mig i øjnene. Han svarer til din dårligste vane. Det er dårligste af alle vaner, der du findes. Du til en fest siger, where the bitch is at? Så når de kommer, så står det med weather-appen. Det er rigtigt nok. Fuldstændig. Gamer i mange år, men du har også gamer lidt forskelligt. Hvad er dit yndlingsspil? Jeg tror, det jeg har spillet allermest, det er World of Warcraft. Kom nu! Hvor er det sygt, mand! Hvor er det, du sagde? Kom nu! Hvis du mangler bare svar en rigtig, så er det tankeret. Og vi sidder over 6 derinde her i rummet, ikke? Hvem af os 6, ja det er så 5, ikke? Skulle være dit nytårskys? Det er ikke Hassan. Jamen, det bliver sgu Ralle. Er det rigtigt? Nej! Fuck! Hvad sagde du? Jeg sagde Ali sgu da. Ali? I sover sammen hele hver dag, mand. Vi skal have den her for Ulin. Hvis du skulle have et kæledyr lige nu, hvad ville det så være? Jeg siger noget, jeg har sagt noget lort, men det er altså en hund. Det ville være det, du ville have? Ja, altså alt andet ville være underligt. Han sagde et hamster. Hvad du? Vi tager lige pause, Simpelthen, Hassan Willing fik også 2 og 6, ligesom os. Det betyder også, at vi har en vinder. Det er selvfølgelig Krukke. Og der er nok nogen, der tænker, hvor er hans bedste ven? Han kan fejre de her Benny James-billetter med. Han har spist verdens stærkeste chili i videoen inden, så han sidder på toilettet lige nu og brækker sig. Hvad tænker du om det, Krukke? Det er din bedste ven? Jeg synes, det er meget retfærdigt. Jeg synes, det er stort, at jeg får lov til at vinde alene, så ja. Tak. Jamen, det er flot. Og stort tillykke. Stort tillykke. Benny James-billetter. Absolut fornøjelse. Ja, lad os give en grøn. Vi ses næste gang.